jeg kan fint se min bog ligge dernede. Og nu håber jeg, at de passer godt på den. Øje man om lidt. Nå. Men, ja, jeg var ude og sejle her sammen med min bog. Du der, har du set den mand? Der var sådan en sort kubber mand, der løb forbi. Er nogen, der har set ham? Hvad med dig der? Har du set ham? Eller hvad med dig? Har du set ham? Hvad laver du på forleden med mine lommer efter min bank?